Nå, lad os håbe, at Nisser når at få genoprettet verdenssituationen, så vi alle kan få lov at fejre julen, som vi plejer, med julegodter, julemad, julesul, julekager og juleguffer. Nu blev jeg sulten. Kom, skynd dig! Slap af, hvad sker der? Hvis vi er hurtige, kan vi nå at snige os ind i en bil, der skal til køreteknisk anlæg i Fredericia. Køreteknik? Hvad er der noget teknisk i det? Er det ikke bare noget med nogle pedaler og et rat? Jeg tror nu, der er mere i det, end som så. Jeg har hørt, de har en klatbane. Klatbane? Det lyder lidt ulækkert. Aner det ikke, men det kan være, det har noget med klat, kan jeg gøre. Husker du dem? Nå, det er dem, man bruger til at lave resterne af risengrødet. Som om, at der er rester tilbage fra risengrødet, når jeg har været der. Ja, hvor vildt vil det ikke lige være? Kom nu, hvad venter vi på? På køreteknisk anlæg i Fredericia kan vi tilbyde køretekniske kurser i forbindelse med EU-efteruddannelse til både personbefordring til bus og godstransport til lastbil. Det vi rigtig gerne vil, det er at give kursisterne en rigtig god dag, en rigtig sjov dag, hvor man kan få lov at lægge sidelæns i en stor bus eller i en stor lastbil. Men selvfølgelig også, at man går herfra med noget læring, man kan tage med ud i sit virke som enten chauffør eller hvad det end, om det er lastbil eller bus. Fokus i den køretekniske del af undervisningen ligger meget på, at vi rigtig gerne vil være ajourført, hvad angår nye teknologier i køretøjerne, og så også køretøjer, vi anvender på banen, de svarer til det, man ser i branchen, hvor vi jo i transportbranchen har en rigtig høj standard. Der vil vi også gerne forsøge at have en lige så høj standard, så det er noget, man kan genkende i fra sin hverdag. På køreteknisk anlæg AMU Fyn har du mulighed for at lave mange forskellige former for kurser. Vi har jo efteruddannelse til lastbil og bus. Vi uddanner kørelærer. Den helt store dille her, det er Drive Challenge, som rigtig mange firmaer har været ude at prøve. Personaleforeninger, fordi mange vælger måske at tage ud og bowle eller tage i biografen, men at komme på et Drive Challenge, det er noget helt andet. Så kommer man ud og kører lidt konkurrenceagtigt, lidt spændende kørsel. Den klatbane, den kunne jeg godt tænke mig at prøve. Hjælp mig, kom dig nu. Eller risiko. Det var godt nok en fed tur. Det skulle du have prøvet. Ja, hun var godt nok sjov, hende klatbane næsten der. Hende skal vi besøge noget oftere. Det ser ud til, at nisserne er ved at blive klogere på AMU Fyn. De har i hvert fald fundet ud af, at der nok ikke findes noget, der hedder en klatbane.